sådan noget... Det er der en vending, ikke? Ja, præcis, og det er jo helt forkert, ikke? Olga har gjort det helt rigtigt, der. Hvis hun strander foran, så kan det godt være, at hun ikke kan holde mærket. Til gengæld kommer hun tættere på frem. Hun gør helt det rigtigt, når hun ikke... Man kan sige, Olga skulle lige blive, hvis Jesper... Ej, Jesper så først sent, ikke? Hun kommer helt perfekt over. Du kan se, hvor langt foran Frank var før, ikke? Olga, nu har hun jo kun nærmest lige foran hende. Skal Olga holde den? Nå, hun er i hvert fald til at... Lige præcis holde den. Til gengæld bliver Torben presset nu. Hvad gør Torben? Han tager at lave vending. Nej, han falder bare. Jo, han laver... Han gør... Jeg tror ikke, han ved, hvad han gør. Det skal være helt ærligt. Han ligger bare i vejen. Det er sådan en Aarhus ting, det der. Jeg behøver ikke bruge mærkerne. Og Thomas og Jesper runder tredje sidst og næst sidst. Jesper laver den fornuftige på morgen med det samme. Folk er også bummet rundt, fordi den bliver dækket af Torben, der ligger og laver et eller andet 720. Det går ikke, han har ikke været rundt i mærket.